Tredje søndag i advent. En gave af glæde. Natten var stille og klar. Sangen fra englen Gabriel svævede stadig som et ekko over markerne. Nede på jorden stod hyrderne og kiggede forundret op mod himlen. Så I det lys? Spurgte den ene. Ja, sagde den anden. Der var en engel, og jeg kunne høre, han sagde, at et barn bliver født. Et barn, som skal bringe fred. Mens de talte sammen, begyndte lille stjerne at lyse klarere end nogensinde før. Hun mærkede det i sit hjerte. Hun vidste, at nu var tiden kommet, ligesom englen havde sagt. Hun lyste og lyste, så hele himlen glimtede som 1000 små diamanter. Langt mod øst stod 3 vise mænd på en høj bakke. De havde rejst langt, studeret stjernerne og læst de gamle skrifter om netop et særligt barn, der skulle bringe fred til jorden. Pludselig fangede deres øjne noget anderledes på himlen. En lille stjerne blinkede klart og venligt, som om den kaldte på dem. Se, udbrød den ene. En ny stjerne. Den må betyde noget stort. Ja, sagde den anden. Den lyser anderledes. Næsten som om den vil vise os vejen. Lille stjerne blinkede ned til dem igen. Se, den guider os, udbød den tredje mand med et smil. Lille stjerne blinkede endnu klarere af glæde, og hun kunne næsten høre månens ord. En dag vil du vide præcis, hvorfor du er her. Nu vidste hun, at hun snart ville finde sin plads på himlen. Hun blinkede endnu klarere, forsigtigt men beslutsomt, og følte for første gang, at hun virkelig gjorde en forskel. At hun bragte håbet med sig. Hun holdt sit lys fast og lod det bevæge sig fremad. De 3 vise mænd begyndte at følge hende over bakker og dale, gennem mørke ørkener, mens hendes strålende glimt blev til et stærkt fyrtårn på deres rejse.